Sayo. Ja, det er selvfølgelig en pudderrock, det har jeg altid. Jeg ved ikke, om det er bare sådan, om det er en pigeting, eller om det er bare mig, der er sådan mærkeligt. Hej, Sayo, og velkommen til den her video. Og i den her uge, der har vi sommerferie. Ja, det er første uge af sommerferien, og det har været mega godt indtil videre. Vejret har været fantastisk, men det kan godt blive lidt kedeligt i længden, når man har så meget tid, som man skulle have brugt på skole, faktisk. Så, jeg har lavet en liste til mig selv og til jer over ting, man kan lave i sommerferien, hvis man glæder sig. Så, jeg synes, at vi skal komme i gang med at høre, hvad for en ting der. Den første ting, man kan lave, når man glæder sig, det er sgu at udnytte, at solen den endelig er her. Fordi vi bor i Danmark, så det sker ikke så tit, at der er varmt. Så udnyt det, gå ud og sol jer. Men vi ved altså godt, hvor træls ikke være sol, så hvad skal man lave? Hvis det er, man tager sådan sin computer med ud, så kan man næsten ikke se noget på skærmen på grund af solen. Og så bliver man nødt til at sætte en parasol op og sådan noget, og så får man jo ikke sol. Nej. Her er hvad man skal gøre. Man skal tage den bedste bog med ud, man overhovedet har. Og så er der jo mange, der tænker, ej, jeg er sommerferie, jeg gider ikke læse. Nej, det gider du ikke, men hvad vil du ellers lave derude? Men man kan faktisk også finde en masse gode bøger. Altså, jeg læser lige nu The Hunger Games. Den har sådan ligget under min paljeseng i sådan et år nu, fordi at jeg gider heller ikke at læse. Men det kan faktisk godt være hyggeligt. Så det er mit bedste råd, hvad du vil lave uden for en sol. Skal vi ikke bare lige få the facts right? Vi ved alle sammen godt, at når du er sommerferie, så æder man meget usund. Jeg har allerede spist is og kage i dag og drukket solvind og sådan noget. Og vi ved jo også godt, at hvis det er, at man ikke vil begynde at tage mega meget på over sommerferien, så skal man træne det væk. Og det kan være mega fedt at træne, hvis det er, man har en makker eller laver et eller andet mega fedt sport. Altså jeg træner indenfor. Styrketræning, fordi mit fitnessabonnement er slukket. Det virker jo vildt ikke mere. Så jeg træner nogle gange inden for noget HIIT og sådan noget. Men jeg løber også, fordi jeg skal på efterskole her efter sommerferien. Og jeg har så fundet ud af, at der er et træningsprogram. Og jeg er allerede startet sådan 5 uger for sent. Så jeg går i hvert fald i gang med at løbe nu. Og så får jeg også trænet noget fodbold, fordi jeg skal til fodbold, eller jeg skal spille fodbold op. Og jeg har været oppe og træne, og de er sygt gode alle sammen. Og jeg kommer bare der. Gået til fodbold 2 år. Yes. Så det skal jeg bruge sommerferien på at øve mig rigtig meget. Og det kan være mega hyggeligt, hvis jeg var godt med en veninde. Jeg skal ned og træne med en veninde i morgen. Det er også sådan, at i sommerferien, så kan man hurtigt komme til sådan at føle, at man ikke har lavet noget hele dagen. Og jeg ved ikke, om der er andre end mig, der godt kan sådan... Jeg kan godt lide fornemmelsen af, at jeg har udrettet noget. Okay, jeg kan ikke lide det. Jeg hader, hvis jeg bare ligger herhjemme en hel dag. Så, hvis man laver mad, så føler man, at man har lavet andet end bare at ligge på sofaen hele dagen. Så gå ud og lave noget mega lækkert til jer selv. I kan f.eks. lave en lidt sundere is eller sådan noget. Det er forresten mega nemt. Fordi altså, det er jo også mega fedt at spise igen. Det er en win-win situation. Når sommerferien er slut, så skal I enten endnu et år i folkeskole, endnu et år på gym eller et helt nyt sted. Og så er det måske meget nice at have fået ryddet lidt op i sit liv og fået ryddet lidt op i sine ting, end det er, man starter et nyt kapitel eller kører videre i på. Så jeg skal i hvert fald bruge nogle af dagene på at få styr i mit tøj. Min mor, hun har brugt sig et par gange. Og så skal jeg have smidt alle mine papirer fra folkeskolen ud, som jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge igen. Jeg håber, at I har fået noget inspiration til, hvad I kan lave i sommerferien, hvis I keder jer nu. Og så ses vi i næste video.